Jeg har nu gennemgået de spørgsmål, som de kan stille til køreprøven. Det er faktisk ikke inden køreprøven, for det er en del af køreprøven, så lær det nu grundigt. Og vi starter forfra på bilen, så er det lettest at huske. Fordi hvis de nu spørger om nærlyset, så kan det jo godt være, at man skal vide, hvordan man skal tænde det. Og der drejer man knappen her helt til højre og sætter tænding på med nøglen, altså drejer nøglen, så der er lys i alle lamper, som det her. Og lang lys sætter man på ved at skubbe blinkeren fremad, altså væk fra sig selv, og nærlys her. Godt. Og for at undersøge nærlyset, jeg slukker lige igen, men for at undersøge nærlyset, så kigger man på lampen, og så sætter man en finger på sit ben ud fra pæren. Så det er altså så være her. Og så går man 10 meter væk, og så skal lyset i hvert fald 10 cm på benet, fordi det skal falde 1 cm per meter. Hvad kan du ellers fortælle om nærlyset? Jamen, jeg kan fortælle, at det skal være hvidt. Hvis man skal åbne motorrummet, så sidder der et håndtag hernede under. Det er sådan ret svært at se. Det røde her, der var det. Trækker man ned i det. Sådan der. Og så går man ud foran. Og knappen, den sidder cirka her. Den løfter man op i, altså den her, så man kan åbne. Og det man skal tjekke i motorrummet, fordi så spørger de måske, hvad skal du tjekke her? Der skal du tjekke kølervæske, det er den her. Og den skal man ikke åbne, når den er varm. Så man siger bare, at der er sådan en mærke, der skal være dækket. Olie hælder man på her, hvis der mangler. Og det tjekker man her. Man tager pinden op. Man skal ikke gøre det, så jeg kan lige vise, at man kan tage den op. Ikke? Man tager den helt op, man tørrer den af, fordi den er helt fyldt med olie. Sætter den ned igen, op igen, og så skal det stå mellem maksimum og minimum. Så har vi sprinklervæsken her. Den her, hvor meget skal der være? Det skal være nok til turen. Det er simpelthen svaret. Hvordan kan man kontrollere det? Hvordan vil du tjekke bremseforstærkeren? Jamen der pumper man på bremsen 5-6 gange, indtil det bliver hård. Man kan faktisk også høre det, at den ikke lukker luft ind mere. Og så husker man lige at trække koblingen ned, fordi så skal man nemlig starte motoren. Og når vi starter motoren, jeg ved ikke, om man kunne se det, men så skal pedalen synke lidt som tegn på, at den virker.